Jeg hedder Tormer fra Odense Chokoladehus. Nu vil jeg vise jer, hvordan man kan temperere chokolade i et køkken, i et varmt køkken. Fordi nogle gange er det sådan, at i det varme køkken, hvor kokke står og arbejder med mad, så bliver det forholdsvis varmt. Og så er det svært at køle chokoladen ned. Der findes en hurtig og smart måde at temperere på, som jeg vil gerne prøve at vise jer nu her. Og så følger man en opskrift. En opskrift af tempereringen. Den lyder sådan, at man tager 1 kilo chokolade, nu skal vi bruge 1 kilo chokolade, og deler det i 2 dele. Vi tager en skål, hvor vi kommer 700 gram i, og så tager vi en anden skål, som vi kommer 300 gram i. Så nu gør vi sådan her. Det vejer vi af. Og her har vi så 300 gram. Sådan. Så tager vi den her skål. Og de her 700 gram, det sætter vi på vandbad, og det smelter vi op til 45 grader. Imens vi smelter de her 700 gram af chokolade, så tager jeg de her 300 gram. Det tager jeg ud på en plade, et skærebræt, og det chokolade, det får jeg hakket rigtig, rigtig fint. Og det skal faktisk hakkes rimelig fint. Man skal næsten tage en hver knap og dele den i 4. Lad os sige det sådan. Og det tager lidt tid. Men det er sådan, man gør det. Nu er jeg lige ved at være færdig med at hakke den her chokolade ned, og I kan se, hvor fint jeg hakker den. Der må ikke være nogen store klumper i. Så det er absolut et tålmodighedsarbejde. Og nogle gange er det sådan, når folk spørger mig, hvad er fidusen? Hvad er tricket ved at temperere chokolade? Jamen, der er ikke noget trick, og der er ikke nogen fidus. Fidusen ligger måske i nøjagtigheden og tålmodigheden. Det er et naturligt produkt, man står og arbejder med, så det kræver, at man gør det på den rigtige måde. Så det er teknik, og så øvelse, og så nøjagtighed. Nu har jeg taget det her 700 gram chokolade, og det har jeg smeltet op over 45 grader, som I kan se på termometeren. Det ligger faktisk her på 50 grader. Så det er godt varmet op. Det vil så sige, at fedtstoffet er helt 100% olieret, og der er ikke nogen fedtkristaller i. Jeg sørger selvfølgelig for, at alle klumperne de er smeltet helt 100% væk, så jeg bliver nødt til at røre lidt i det. Og nu kan jeg se, at den er klar, og den er lige nøjagtig på. Jeg skal lige holde stille her. På 50 grader. Så tager jeg de her 300 gram, som jeg har finhakket ned. Det kommer jeg sammen med de her 700 gram. Og det går jeg stille og roligt langsomt. Cirka halvdelen først. Og så rører man tålmodigt. Og det der sker nu her, at det varme chokolade, det smelter det kolde, jeg kommer i. Og det kolde chokolade, det køler ned i det varme. Og det mere jeg kommer i, af det hakket chokolade, det koldere bliver min chokolade. Så på den måde, så flytter jeg chokoladen langsomt ned fra de her 50 grader, ned til de 30 grader, jeg gerne vil have det på. Jeg rører i, kommer lidt i, rører indtil alle klumperne, de er helt 100% smeltet. Tager min termometer, tjekker temperaturen, og nu er den godt nede på vej, nede på det her 38 grader. Det vil så sige, at der skal lidt mere i. Det gør jeg så sådan her. Og fortsætter. Igen bruger jeg termometer.
Eller den her, det er lige meget. De er gode begge to. Og chokoladen skal stadigvæk lidt længere ned. Kom her det sidste i. Så tager jeg den af til sidst, når jeg gør mig færdig. Fjerner den med fra varmen af. Og rører alle klumperne helt 100% væk. Og det er den fejl, som de fleste laver. Det har jeg luret af, når folk bruger den her metode. Den fejl, som de fleste laver, de er ikke tålmodige nok. De kommer bare chokoladen i, og så rører det en lille bitte smule. Og så siger de, der sker ikke nok. Det smelter ikke hurtigt nok. Men det kræver tålmodighed. Det kræver, at man står her og rører tålmodigt i måske 5, 6, 7 minutter. Det tager den tid, det tager. Rører tålmodigt, indtil alle klumperne, de er helt 100% smeltet. Så fidusen og tricket, det er tålmodighed. Nu har vi taget det her varme chokolade og kølet det ned med hakket chokolade. Flytte chokoladen fra de her 50 grader ned til de her 30 grader, som vi skal arbejde med. Og det er en udmærket metode at bruge i et varmt køkken, eller måske om sommeren, når der er varmt udenfor. Så er den også hurtig.